Offentlig digitalisering 2014 er nu 10. år, vi kører konferencen, og de sidste 2 år i regi af Dansk IT. Og i år med næsten 1000 deltagere. Det er en konference, der samler en masse inden for den offentlige sektor, men ikke kun offentlige beslutningstagere og offentlige digitaliseringsfolk, men også folk, der leverer ind, altså leverandører, konsulenter og andre, der påvirker udviklingen af den offentlige sektor. Vi kører i 5 spor omkring de digitale fundamenter, digitale services, rettigheder, lovgivning i D-land. Så på en masse af de ting, der virkelig påvirker den digitalisering af den offentlige sektor, har man kunne opleve i dag. Vi lagde ud med en keynote her i morges, hvor Marianne Thyrring, der har rejst land og rige rundt og målt temperaturerne på det lokale demokrati, holdt sit oplæg og også fortalte om, hvordan egentlig D-landet påvirker den rejse, vi er på vej ind i D-land, hvordan den egentlig påvirker den måde, vi skal udvikle digitalisering på, at borgerne efterspørger en langt mere responsiv offentlig sektor, hvor de kan få indflydelse, at kommunerne er klar til at tage en større del af opgaven. Og det var også det, paneldebatten gik ud på. Hvem skal egentlig lave hvad? Hvad er rollefordelingen mellem stat, kommunerne og regionerne? Og er de klar til at påtage de opgaver? Konferencen er venue for uddelingen af digitaliseringsprisen. Jeg synes, det er en rigtig god ting. Det, at vi også her fejrer dem, der er frontløberne, dem, der virkelig laver de gode digitale resultater. Så vi uddeler velfærdsprisen og effektiviseringsprisen her på konferencen i dag. D-land stiller nogle helt særlige krav til lovgivningsprocessen. Man kan ikke bare blive ved med at gøre, som vi har gjort indtil nu. Det væsentlige i fremtiden, det er ikke kun, hvor retfærdige ting er. Det er også vigtigt, hvor hurtigt det går, og at det har grænseflader til det internationale og til det globale. Og derfor kan en lovgivningsproces ikke være noget, der bare foregår i Folketinget, som den gør nu. Så er en lovgivningsproces mere en netværksbaseret proces, som måske går mere med nogle prototyper, og hvor vi mere arbejder med version 1 af noget lovgivning, version 2. Altså lidt, hvad kan man sige, den evige beta. Blandt vores udfordringer så er der helt klart, at vi i de kommende år kommer til at kæmpe med og gøre det langt mere brugervenligt, det vi har med at gøre for vores borgere og for vores virksomheder. Vi skal tage hånd om sikkerhedsdagsordenen, vi skal kunne flytte os i forhold til i virkeligheden også og tage os af de, kan man sige, automatiseringsprocesser, der kan ligge bagved. Fordi det er klart, at når vi får alle borgerne på, så vil vi også skulle løse rigtig mange af de back-office udfordringer, vi har. Så vi har i de kommende år nogle rigtig store udfordringer, men i forhold til, kan man sige, andre lande, så står vi rigtig godt i den globale kapløb. Der er både en beskyttelse mod samfundet og en beskyttelse, som samfundet yder. Normalt har vi interesseret os mest for den beskyttelse, samfundet yder, men fokus er skiftet til at også være beskyttelse mod samfundet selv. Og det kræver det første, vi skal gøre os klart, det er, hvad vi egentlig beskytter, hvem imod. Vi kan ikke rigtig sige, hvordan vi skal gøre det, før vi ved, hvad vi beskytter, og hvem vi beskytter det imod. Jeg håber, at deltagerne, når de går hjem fra konferencen i morgen, føler sig inspireret, føler sig entusiastiske, men også respekt over for opgaven, har skabt en masse nye kontakter undervejs, fordi det er meget gennem relationer, at man også løser opgaverne, at den inspiration, man får, de idéer, man får, og de udvekslinger, man får, dem kan man også samle op på dagen efter og trække på. Fordi digitalisering er ikke en enmands her, det er mange menneskers samlede indsats, der skaber de gode resultater. Jeg er her på Offentlig Digitalisering 2014, fordi jeg synes, det er et rigtig spændende sted at være. Det er et godt program og nogle relevante oplægsholdere og et super interessant netværk også. Jeg er på konferencen, fordi jeg vil gerne vide, hvad der rører sig lige nu. Jeg vil gerne vide, hvad der kommer til at røre sig og få noget inspiration. Altså digitaliseringskonferencen er jo et sted, hvor vi mødes alle os, der hænger sammen, enten fordi vi har brug for noget software, eller fordi vi netop leverer software. Så på den måde er det jo det perfekte match.